kommet et nyt YouTuber-hold. Det er 2 drenge fra Fredericia. De hedder Blå Dage Musikken. Vi skal se nogle klip fra sidste gang, vi var der. Hey Niklas, hvad regner I med at komme til at spille? Vi kommer nok mest til at spille, eller i starten kommer vi nok til at spille noget Minecraft. Og resten finder vi så nok ud af senere hen. Nå, men hvad laver I så, når I ikke spiller, når I ikke laver YouTube? Så går vi i skole og spiller. Hvor gamle er I? Jeg er 12, og Alexander er 13. Ej, det lyder fedt. Hej, og farvel, og husk at kommentere det her, og prøv lige at se her.